Hej og velkommen til Kunst for Tiden og Kulturkanalen. De fleste kunstnere, der sidder her i stolen og taler med mig om deres kunst, de har noget på hjertet. De har en eller anden bevæggrund, baggrund eller tanker omkring deres kunst og hvorfor de har en drivkraft. Hvorfor at de går i gang med deres kunst, hvad det er, der driver værket. For nogen kan det være en menneskelig tragedie, en sorg, en smerte eller måske en eller anden oplevelse, de har haft, som har påvirket deres liv i enten positiv eller negativ retning. Min gæst i dag, Martin Nore fra Aarhus, hans drivkraft den er ikke nogen undtagelse i forhold til andre kunstners, men hans baggrund kan måske være noget mere barsk og noget mere traumatisk. Men vi skal høre lidt om, hvorfor han er gået i gang som kunstner, hvad det giver ham og hvad drivkraften er og baggrunden ikke mindst. Velkommen til dig, Martin. Jo, tak. Nu sagde jeg, at du har haft, at din baggrund er noget mere barsk. Og du er jo soldat, eller tidligere soldat og krigsveteran i dag. Det har jo været det, der har været drivkraften. Den erfaring, du har haft som soldat, det har været det, der ligesom har været startskuddet til, til den kunstneriske livsbane. Det må man sige. Ja. Hvordan... Hvordan har du oplevet, altså hvad har kunsten gjort for dig? Jamen den har jo gjort, at jeg har fundet et sted, hvor jeg føler, at jeg hører hjemme. Fordi det er faktisk en af de ting, man tit kæmper med efter udsendelserne. Det med at finde et sted, hvor man hører til. Mm. Og nu har jeg fået PTSD fra krigen. Så, ja, posttraumatisk stresssyndrom. Ja. Så sådan noget med et fast ur, det kan være lidt svært, for man kan have nogle gode dage, og man kan have nogle dårlige dage og sådan noget. Ja, og så tror jeg, jeg har det bedst med at selv bestemme lidt også. Ja. Og det skal man nok også, hvis man skal være kunstner. Jeg har også haft firmaer før og sådan noget. Ja. Og når jeg selv bestemmer, så kan jeg jo selv arbejde, når jeg har det godt. Og hvis jeg så har det skidt, så kan jeg blive derhjemme. Så kan du ligge på sofaen. Ja, og tænke ting ud. Og tænke ting ud og lægge planer for videre forløb. Ja, det er stiftet på de dårlige dage, hvor jeg har ligget og tænkt sådan. Den her AFPAF, Artist for Peace and Freedom. Ja, ja. Det er sådan mit tænkekunstprojekt på en eller anden måde, hvor jeg har mennesker involveret og tænker kunstprojekter ud. Ja. Men det hele begyndte jo, du havde jo ikke tænkt kunst eller kunstneriske tanker på den måde, dengang du begyndte at blive udsendt tilbage i 95. Det var først langt senere, at det ligesom kom ind i dit liv. Hvad var det, der skete, siden du begyndte at interessere dig for, jamen, faktisk, for den kunstneriske del af det? Jamen faktisk startede det kort, altså sådan, eller ikke kort, halvanden år, mellem en udsendelse mellem Kosovo og Irak. Og jeg tilfældigvis en dag var der tilbud på maling i Alta, og så købte jeg det. Og så tror jeg, lavede tre malerier i løbet af ingen tid. Og så hver dag i halvanden år, tror jeg, malede. Jeg tror, jeg lavede over 500 malerier i den periode. Ja. Og så kom jeg fra det. Og så var jeg hjemløs i 2010 og sådan noget. Og så da jeg fik lejlighed i 2011, så havde sådan, jeg blev nødt til at ske noget nyt i mit liv. Ja. Og så googlede jeg egentlig en idrætshøjskole. Jeg havde været skiinstruktør og taget duelighedsbevis. Men der var et halvt år til det startede. Og så fordi jeg havde malet, så tænkte jeg, så prøvede jeg at google kunsthøjskolen. Og så kunne jeg se på Holbæk Kunsthøjskole. Der var en måned til de startede. Ja. Og så endte det med, at det så blev der, jeg kom over. Så kom du bare til at trykke tilmeld, og så var det Ja, i bund og grund. Ja. Ej, der fik jeg så hjælp fra Livlinen, som er... som nogen, som har hjulpet soldater med PTSD, der hjalp de, fordi vi er ikke så gode til at udfylde papirer og sådan noget. Nej, nej. Så det hjalp de med, og så kom jeg derover og fik to hold derover. Ja. Og søgte egentlig ind på Kunstakademiet. Men jeg kom ikke ind, for jeg kunne ikke lave en anden søgning. Altså, der kunne jeg ikke strukturere det over. Men så tilfældigvis så den første lærer, jeg havde over på Holbæk. Og faktisk, da jeg havde hende der efter 14, der vidste jeg, at det her det er jo det, du har let efter hele dit liv. Ja. Jeg vidste ikke, der var noget, der hed installationskunst, da jeg startede på Holbæk. Men det er det der med at bygge og alle mulige ting. Ja. Så der blev du meget mere oplyst omkring, hvad er det egentlig, der sker i den her del af verden? Altså. Ja, og plus at hun lærte mig, for før da jeg stod og malte, der stod jeg bare malet. Hvor hun sagde, du skal sige noget med din kunst, du skal sige noget. Du skal ville noget med den. Du skal vinde noget med den og sådan noget. Og på et tidspunkt, der var jeg ved at lave Arne Jacobsens stol i cement og sådan noget. Mm-hmm.
Og hun sagde, hvorfor ved du det? Fordi de hader jo sådan noget design, sådan nogle kunstnere. Ja, helt vildt. Ja. Og så endte det med, at jeg byggede et hoved, for jeg lavede et selvportræt af mig selv. Ja. Og så lavede jeg faktisk sådan en PTSD-hoved, ja, man kunne gå ind i. Og så var det, at da jeg kom ind på Kunstakademiet, så skrev hun til mig hende, at Simone Aarberg her, hun spurgte, om der var andre, der lavede kunst, der havde med krig at gøre. Og så sagde hun, prøv at skrive til hende, og så lidt naivt, jeg vidste ikke, hvem Simone var, så skrev jeg bare til hende. Jeg hedder Martin Nord, og jeg har været i krig, og jeg laver kunst i dag. Og så spurgte hun, om jeg ville mødes med hende i København. Og det sagde jeg så ja til. Og så spurgte hun, om jeg kunne have 5-6 værker klar til en udstilling. Så sagde jeg bare ja. Det kan jeg jo uden at tænke over. Så først bagefter, du begyndte at tænke over, okay. Ja, og så efter halvanden måned, så lige pludselig tænkte jeg over, hvem må egentlig skal være med på udstillingen? Og så sendte jeg så en sms og spurgte om det. Ja. Og så fik jeg en tilbage. Og jeg har aldrig udstillet før, og så var der nogen, der ikke kom med. Nu vil jeg ikke lige nævne deres navn, men så begyndte jeg så at spørge. Og så begyndte jeg at google de folk, jeg skulle aldrig have gjort. Fordi så havde jeg 2 måneder, der var jeg bare, nej, hvad du? Så fik du præstationsangst? Ja, så tænkte jeg, ej, man, der er du rådet derude endnu. Ja. Og så lige pludselig så tænkte jeg, efter de 2 måneder, det er jo krig. Altså, vi skal udstille om krig. De ved jo ingenting om krig, de kunstnere. De har jo en eller anden... Det er jo mit område, tænkte jeg. De har bare en forestilling. Ja. Du har det jo inde på livet, ikke? Ja, og så sagde jeg, at jeg kommer med det hoved til hende, kuratoren. Så byggede jeg det hoved igen, blev jeg nødt til at genlave det. Fordi så havde jeg noget, og så var jeg sikker. Ja. Men så Simone og hende Mette har sagt til Martin, skal du bare, han skal bare have lov at give den gas, for så er han pest. Du skal ikke begrænse ham. Ja, bare lad ham fyre den af. Ja. Og så fik jeg lov til det, og så kom jeg på det projekt her også, med eksplosionsmalerier, sådan, hvor jeg samlede Jackson Pollock, Carol Appel og Simone Håberg Kern i et projekt, hvor jeg så lavede det for soldaterne. Ja. Og så tilfældigvis har jeg holdt et kursus, mens jeg gik på Holbæk. Der havde vi juleferie, eller der startede et nyt hold, men jeg havde 2 hold. Og der var jeg så nede mellem jul og nytår, eller lige i den periode, og holdt kursus for veteranerne. Ja. Og der kom forsvarets øverste general forbi, og der bad jeg mig om at tænke, de sårede ind i min kunst. Mm-hmm. Og det var sådan, jeg så fandt på det her, for jeg var jo så presset over, at jeg skulle komme med noget. Men jeg har også altid fået at vide, at det er actionpending, og det er ydt. Det var noget, man gjorde i 60'erne. Ja, det har ligesom haft sine dage. Det kunne være, det vendte tilbage, men det var ligesom... Og så havde jeg det bare sådan... Og alle lærere, der sagde også derovre på skolen til mig, drop det der, Martin, du kommer ikke videre. Det der, Det er outdated. Det er parkeret. Ja. Og så tænkte jeg, ved du hvad, nu bestemmer jeg selv, så kommer jeg med det. Der er heldigvis noget, der hedder kunstnerisk frihed. Ja. Men, og så ringede jeg til forsvar til generalen, og jeg kunne ikke få mig selv til at sige, at jeg skal ud med nogle soldater, som kom til skade på vejsædebomben, og så skal vi ud og male med. Men det fik jeg sagt, og så syntes de åbenbart, at det var en ret sjov idé, herrens operative kommando. Og så mødtes jeg med generalen og fik de der sat op, og jeg sagde, at jeg kan ikke lave en projektbeskrivelse. Men så fik jeg en af forsvarets projektskriver på, som hjalp mig med det. Og fik sat projektet op og sådan noget. Og så da vi havde lavet malerierne, så stod jeg nede og afleverede dem på Holstebro Museum. Og så, jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på. Så sagde jeg sådan lige pludselig ud af munden. For øvrigt, I kan op for premiere på min dokumentarfilm, hvis det er. Jamen det vil vi gerne, sagde de så. Og jeg havde nogle optagelser med deroppe, for jeg havde egentlig planlagt det lidt. Men jeg har ikke lige tænkt over, at jeg har aldrig lavet film før, hvor stort et arbejde det faktisk er. Nej, det kræver en del. Ja, der skal jo både musik og klip og altså alt muligt. Ja. Så hele min jul, den var ikke ret sjov. Og jeg var så presset, altså, for jeg kunne ikke skaffe finansiering til det. Sådan en ny en, der aldrig har udstillet før. Nej, det er næsten håbløst. Men så tilfældigvis var jeg heldig en dag nede på Casablanca i Aarhus. Mm-hmm. Hvor jeg så står dernede, og så står jeg og drikker en øl, og så står jeg og snakker med en, og så fortæller han, at hans svigersøn, han er kunstner i New York, og han er sådan upcomings, og har fået nogle priser og noget derovre. Og så skulle jeg til at køre for at hente noget. Så sagde han, så skal du ikke låne nogen løse? Og så sagde jeg, hvad siger du? Og så gjorde han sådan igen, og så tog jeg nøglerne. Så sagde jeg, det skal du ikke sige 2 gange. Og kørte afsted i hans Jaguar Cabriolet.
Og så da der stod mange af de penge, så tænkte jeg, der er kun en, der er så sindssygt, der vil låne mig penge til det projekt her. Ja. Det er ham. Ja. Og så ringede jeg til ham, og så fik jeg lov at låne pengene til filmen af ham. Så satte jeg malerierne i pant. Så ejede han malerierne, og så lavede jeg det. Men for mig var det mere vigtigt, at jeg bare fik det lavet. Simpelthen, ja. Ja, fordi jeg ved også godt som ny kunstner, så er det svært. Det er rigtig svært, turen op ad stuen. Ja, op ad bakke, det er det hele vejen. Ja. Ja, og så lykkedes det mig at få filmen lavet også, og få den færdig en uge før udstillingen. Før udstillingen på Kunstmuseet. Ja. Ja, så det var faktisk 8 måneder, jeg lå og kæmpede med alle de projekter her, så jeg brugte 8 måneder på at bygge den udstilling op. Ja. Hvor det så blev det hoved, og jeg fik heldigvis også nogle ret gode anmeldelser derfra. Ja, ja, kunsten nu var inde og skrive omkring det, og jeg så også det hoved der, altså det var jo noget med kontraster, altså som jeg lige kunne forstå det, noget omkring altså kontrasterne mellem, han er så krig og fred og hverdagsliv. Og... Ja, og så passer det også lidt sådan med, nu har jeg selv været hjemløs og sådan noget, der er også meget med hjemløse soldater i skoven, og jeg har også lavet andre værker omkring det. Ja. Men så passer det lidt, så tænkte jeg, at så byggede jeg det som sådan en soldat, der levede inde i sit eget hoved, som sådan en lejlighed. Og så har jeg lavet det sådan med en køjeseng derinde, og så bygget hovedet op sådan, hvordan det var at have PTSD faktisk. Ja. Med sovepladsen, den var sådan lidt klemt, og ikke ret meget pladserne, med ikke så meget søvn, og billeder, sådan, der kører rundt, og selve det, at det var bygget op med kræne, sådan der kræner ud, det gør man også meget, når man har PTSD. Ja. Sådan hele tiden har en plan A, B, C. Ja, der er hele tiden fangarm ud over det. Ja, lige præcis. Og sådan, at du har, at det var skjoldt foran ens ansigt, og firkanterne, sådan lidt med det fragmenterede hoved. Ja. Men man kan da kalde det en stor tillidserklæring fra ham, der først låner sin bil ud, og bagefter låner sine penge ud. Ja. Alt sammen på baggrund af en kold øl og en god samtale. Jeg var jo lidt fræk ude ved ham, faktisk. Jeg var lidt fræk ude ved ham. Ja. Fordi han sad jo og sagde sådan til mig, jamen Martin, kan du godt høre det? Altså, du er den tosset soldat med PTSD og sådan nogle ting. Ja. Hvordan tror du selv, det vil gå, ikke? Altså? Jeg vil altså meget hellere give mine børn de penge, end jeg vil give dig dem. Ja. Og så sagde han, du skal ikke give mig dem, du skal bare låne mig dem. Ja. Og så sagde jeg også til ham sådan, jamen rigtig rige har de ikke altid en kunstner. Så kiggede han sådan på mig, rigtig rige, hvad mener du med det? Jamen du ved, de rige Monaco og sådan noget. Ja. Og jeg tror faktisk, den var med til at gøre det. Jamen han kunne jo ikke stå, han kunne ikke stå for din, hvad skal man sige, din charme, din begejstring, din frækhed. Ja, altså, lige præcis. Du ligesom, jamen, du var ærlig, ikke? Ja. Sige, hør nu her. Ja, sådan jeg har brug for dem. Jeg er lidt tosset. Men jeg er lidt tosset, men støt nogen tosset, ikke? Ja. Altså. Ja. Så det lykkedes, men jeg fik jo også støtte til det her af Jyske Dragonregiment og Ingeniørregimentet i Skive. Ja. Og der har jeg jo haft springningseksperten med ham, Torben, som generalen satte mig med en af forsvarsførende springeksperter, som skriver rigtig mange. Og det er jo sådan en her? Ja, og så fik vi udviklet et projekt sammen, men vi var også ude, og vi skød også hul i nogle lader og noget. Og altså, det var dyrt for mig at udvikle det her, fordi også hver gang du laver et skud, ja. Så ryger der en eksplosion, og så pludselig så ryger der så en masse maling. Og det er godt sket, at der sidder maling her, men der ligger lige så meget rundt omkring. Ja, rundt omkring lærredet. Ja, ja. Det hele er helt smasket ind bagefter. Ja. Så ikke ret mange af, altså man kan godt centrere skuddene, men det var også når det fandt jeg ud af, hvordan jeg pakkede malingen i rørt. Og hvor meget jeg hældte i, og hvordan jeg hældte det i, og hvor jeg hældte det i. Ja. Så hvis jeg hældte det helt ud i yderkanten, så lavede jeg de små prikker. Og hvis jeg så hældte det hele ned i bunden og lukkede det tæt til, så lavede det sådan faste, store prikker. Ja. Så det var simpelthen et eksperiment til at starte med. Ja. Finde ud af, hvordan fungerer det egentlig, når man springer malingen på. Ja, og det lagde han rigtig meget energi i ham, Erikes, overfor. Altså det var virkelig, og forsvaret, de støttede mig helt vildt i det projekt. Ja. Så derfor har jeg også gjort lidt sådan, at resten af mine ting der, jeg vidste godt det, jeg gjorde, og jeg angreb dem lidt. For soldaternes skyld, men jeg vidste også godt, det blev man ikke ret populær på. Nej. Hvordan fik du fat i soldaterne, i krigsveteranerne, jamen, til det projekt her? Jamen, de meldte sig selv, fordi det var vigtigt for os at forsvare. De ville ikke trække noget ned over hovedet på nogen. Nej, det skulle være frivilligt. Ja, det skulle være frivilligt, og så var der 3, der meldte sig til det. Ja. Vi havde en super god uge, synes jeg i hvert fald, og jeg tror også, de synes, det har været godt. Nogle af dem har så måske følt, jeg ved det ikke. Altså, jeg kunne se, den ene var inde og svare på kunsten nu. Men jeg ved i hvert fald, at nogle andre har taget rigtig godt til sig, og jeg har fået... Altså, de har været rigtig glade for det kursus. 2 af dem har de sagt.
Ja. Jamen en af dem var jo Brint. Er ikke det, han jo, hed? Jo, Brint. Ja. Jo, han skrev noget rigtig rørende og varme inde på Facebook til mig, hvor han lagde det her maleri op, hvor han selv sad foran et kørestol. Ja, hvor han så, ligesom skrev sin, sit udtryk for, hvad det havde givet ham at være med i det her. Ja. Ja. Jeg synes lige, vi prøver at se, hvad det er, hvad han egentlig sagde, hvad han fik ud af det. Ja. Det må man jo sige, det er noget af en respons at få. Havde du regnet med, at det havde gjort så meget, eller gjort sådan en indtryk? Nej, altså det kunne jeg ikke vide, for jeg byggede jo projektet op. Men jeg håber jo lidt til det, at de vil tage det til sig på den måde, at man selv må prøve at gøre noget. Og det var jo egentlig det, jeg prøvede at vise lidt ved de ting, jeg gjorde. Ja. Og så mente jeg også det, at hvis jeg nu gav dem det maleri. Jeg var også lidt genert, så det har jeg været, og jeg har ikke kunne lide det her skulle stå frem. Nu har jeg så prøvet det så mange gange, så nu er det ikke så slemt. Nu er du ved at vente til. Ja. Men så tænkte jeg også, hvis jeg nu gemmer mig lidt bag ved soldaterne, så kan de få den der, så jeg er fri for at stå der. Ja. Men også det der, at jeg så kædede dem det til soldaterne, at så havde jeg givet dem noget i hvert fald. De havde jo betalt den højeste pris. Ja, det er jo det. Og var blevet lemlæstet. Ja, både på krop og på sjæl. Ja, og der har man jo en masse kampe. Altså, det har man selv, når man har PTSD, men hvis man så mangler benen. Ja. Og der har Brint jo været et pragteksempel, synes jeg, på, og hvordan man kan gøre det godt. Altså, han er virkelig ved mod og sådan noget. Så. Ja, men han har så også taget det til sig og gået skridtet videre og begyndt at arbejde inden for, altså ikke inden for kunsten på den måde, men ligesom har fået øjnene op for den del af verden. Ja, han har startet nede på teateret i Holstebro, og som kostymeskrædder, eller teaterskrædder, tror jeg det er. Og så er han også med i deres stykker og lidt skuespil også. Så det er jo, super fedt. Det er fantastisk. Ja, i stedet for, at han gik op på et forsyningskontor og fyldte til lørepropper og hvad han ellers lavede. Eller en anden produktionsskole, eller hvad de nu kunne finde på at sætte folk til. Ikke? Altså. Så det har virkelig varmet mig meget at se, at han fik det, der tog det til sig på den måde. Og det var også mere det, altså ja, han forstod mit budskab med, at gør det, du allerhelst vil nu. Fordi det kan godt ske, at vi er skadet, men vi kan så også noget, I andre ikke kan. Altså, lige præcis. Som når jeg snakker med ham om det, når han sætter sig i gang med et projekt, så glemmer han også at sove, og det er ligesom mig, så kan jeg jo lade være sove i 2 dage. Ja, så er det ligesom, at man er på et eller andet. Ja. Men, få et skud eller andet. Ja, lige præcis. Ja. Og sådan er det jo også for os soldater. Når vi får en opgave, så løser vi opgaven. Ja. Vi går heller ikke ind og sover, før vi har gjort vores ting rene. Nej. Og så jeg har tænkt meget over det, at mange af de ting, det ligger i os på en eller anden måde. Ja. Jamen, der er det der selvdisciplin, og nu, det skal bare gøres, og det skal fandme, det skal gøres til UG, ikke? Ja. Altså, at man stopper ikke, før missionen er fuldført. Nej. Nej. Jeg har også malerier, hvor jeg ikke har sovet i 3 dage, hvor jeg har lavet. Men det er også en rigtig PTSD-kaos. Men det var dengang. Ja, det var dengang. Du har fået mere orden i kaos nu. Ja, det har jeg, og kunsten, den har virkelig... Der har virkelig hjulpet mig med at give mig liv tilbage, og noget, jeg sådan tror på. Ja. Jeg har også lovet at dedikere mit liv til kunsten, fordi den har gjort så meget for mig. Ja, lige præcis. Ja, for det er jo en nødvendighed for dig. Det er jo blevet en nødvendighed. Og, det er overlevelse i bund og grund. Altså, ja, og et forsøg på at, hvad skal man sige, at komme tilbage til livet og til det at være menneske. Ikke? Altså. Ja, i starten var jeg nok lidt mere naiv med, hvor let det vil være at blive kunstner. Men jeg kan godt se, at det er en hård kamp og sådan noget. Og jeg har endda været rigtig, rigtig, rigtig heldig, tror jeg. Ja. Altså, jeg tror, det er de færreste kunstnere, der har fået den start, jeg lige har fået. Ja, men du har jo også, et skarpt budskab. Har jo en historie, en beretning, en baggrund. Du vil jo noget med din kunst. Det er jo ikke bare maling på et lærred. Altså, jeg kunne ikke have været kunstner, da jeg var 21. Der havde jeg ikke været klar til det. Og for 5 år siden, der havde jeg heller ikke været helt klar til det. Der tror jeg ikke, jeg havde fået tæsk nok, eller hvad man skal sige, alle de hud. Var blevet mærket nok. Ja, altså der, ja, altså, ja.
Og der har jo også været nogle faser, hvor jeg ikke har været indrømme, at jeg havde PTSD. Altså det har jeg og jo taget. Og det fornægtede du nærmest? Ja, det var, ja. Var jo ikke soldat, jeg havde taget skade af, for det var det, jeg var bedst til. Ja. Så det var alt muligt andet, hvis der var noget. Og jeg nægtede det bare, men... Og så fyrte jeg den af med arbejde, så havde jeg bare så meget arbejde. Så det er faktisk en god måde at have nogle projekter, et eller andet, man kan gå i gang med. Fordi så har man ikke tankerne. Nej, det er præcis. Og der har kunsten jo været. Ja. Helt fantastisk for mit vedkommende. Og hvad den har givet mig, det er helt vildt. Ja, det er jo uvurderligt. Ja. Altså. Ja. Det maleri, der står bagved dig, hvad er beretningen om det, historien om det? Jamen ja, det har jeg lavet i samarbejde med Kulturmødet over på min kunsthøjskole, Holbæk Kunsthøjskole, der hvor jeg gik. Ja. Og der havde Helle Solvang, og så sådan et foroptakt til Kulturmødet, hvor man prøver at få kulturen ud til folk. Og så spurgte de, om jeg kunne lave mit projekt derovre, som jeg havde lavet i Cairo. Og så lavede jeg det der. Ja. Og så er det meningen, det blev solgt nu her, så der er en soldat, der kommer på Kunsthøjskolen nu her til august. Mm-hmm. Og så har jeg lavet det samarbejde med Kulturmødet og Holbæk Kunsthøjskolen og ja. Så mig. Og så har vi doneret det for at... Og så passer det nemlig, for jeg står jo og maler med folk, hvor vi kaster. Ja. Med maling, i stedet for at skyde med maling. Uh-huh. På grund af, at jeg skulle til Cairo, der kunne jeg ikke have mine eksplosioner med. Nej. Selvom det lykkedes mig faktisk at få dem med på sidste tur dernede, men de turde ikke lade mig bruge dem. Nej. Så der blev det håndkast i stedet for eksplosion. Ja. Men så beder jeg jo folk om at kaste deres dæmoner op, og sådan, når jeg siger til folk, at de skal tænke på noget, de er sure på. Ja. Og så kaster jeg med folk, så vi har både Christian Nissen og Helle Solvang og nogle andre. Så jeg maler med mennesker og bruger dem som en pensler faktisk. Ja. For at flytte maleriet ud i noget andet, fordi jeg har godt kunne se, hvis jeg skulle arbejde med det action painting her, så bliver jeg nødt til at gøre det til mit på en eller anden måde. Ja. Og der bruger jeg faktisk sådan mange af de der militære erfaringer, jeg har med at prøve at gå ind og tage kontrol over folk. Så bruger jeg bare maling som middel til at styre dem. Ja, det er præcis. Og det er jo ikke sådan, jeg siger også til folk, hvor de skal kaste henad. Og så hvis der er nogen folk, der har nogle bestemte streger, jeg godt kan bruge, så bruger jeg måske dem fire gange, eller sådan noget. Ja. Og så prøver jeg at få folks dæmoner til at blive noget smukt og farverigt i stedet for. Ja, så der kommer noget konstruktivt og noget positivt ud, samtidig med, at de får aggressioner og smerte og sorg og traumatiske oplevelser ud af kroppen. Ja. For den der en fysisk handling, altså den kan jo gøre meget. Ja. For ligesom at få luft, altså få luft ned i lungerne og få det ud. Ja, men lige præcis. Ja. Så det er egentlig sådan, det tænkte lidt ud, og så er det jo også i freds. Altså jeg har jo godt set meget, at jeg har været soldat, og jeg skal bruge min fortid. Hvis jeg skal være kunstner, så kan jeg også godt se, så har jeg noget, de andre ikke har. Ja. Og det handler hele tiden om for mig at prøve at holde ind i de her militære rammer. Ja, lige præcis. Altså alt, hvad jeg laver, det er jo faktisk sådan, jeg planker militæret helt vildt, hvis man kan sige det. Det gjorde du også med den her, ja. For der står for Peace and Freedom, og det er det samme. Der har du så bare valgt at sige artist for Peace and Freedom. Ja, og så i stedet for, at vi bruger våben og sådan noget, så bruger vi det mest intelligente våben, mennesket har fået kunsten, til at prøve at flytte folk og lave kunstprojekter, sådan til at bruge det til dialog og til at fremme freds. Ting. Ja. Altså mere for at lave den moderne soldat i kunsten, men så altså også lave det i handling, i stedet for at det bare er noget, man kigger på. Så det er egentlig det, jeg prøver at gøre. Ja. Du har jo også noget med den beret der med... Ja, altså der har vi jo 9 hjerter og en løve. Og de 9 hjerter, altså hele det projekt, jeg er i gang med lige nu, det er bygget op omkring Jyske Dragonregiments regimentsmærke, fordi det var der, jeg havde min første udsendelse fra, og det var der, jeg havde min første professionelle kunstprojekt, og der jeg havde min første udstilling op. Da jeg skulle ud, og jeg kunne godt se, at kunsten det blev en kampzone, jeg skulle tage ud i, så tænkte jeg, så kunne jeg lige så godt klæde mig i uniformen igen. Så du på hjemmebane. Ja, så var jeg på hjemmebane. Så du drager hvad skal man sige, hele tiden lidt paralleller mellem de to. Ja, altså. Og så står der Fortis Fortuna Juvat på latinsk, som betyder lykken står den kække bi. Ja. Og det er jo egentlig det, jeg har været ude lidt med, hvor jeg tager til Cairo og lover festivaler og noget, hvor jeg aldrig har lavet sådan noget. Og så lykkes det alligevel. Og
Så på den måde så passer det godt. Og løven, det er jo det, der med Gud at tage ansvar, fører han og fører folk. Ja, styrken. Ja. Og så er der faktisk et Christian den 5. Og så da jeg skulle starte det her op, så ham jeg kendte, en jeg kendte, der boede halvdelen af hans liv i Egypten, han fortalte også, at Frederik den 5. faktisk for 250 år siden havde haft en ekspedition til Egypten, som for at lære at forstå muslimerne og kende og sådan noget. Ja. Og så passede det rigtig godt med, så fik jeg hele missionen på plads. Ja. Så det passede med, så skiftede jeg Christian ud med Cairo i stedet for. Så, ja. Så passede det lidt. Så kom det til at passe. Ja. Ja. Og så er jeg ude og lave de 9 hjerter. Jeg har lavet 7 af dem nu her. Ja. Og så har det 8. falder i Washington. Der skal jeg over til World Children's Festival. Jeg tager over den 20. januar og kommer hjem den 7. juli. Ja. Og så skal jeg lave et kunstprojekt med, sådan et fredsprojekt med børn fra, jeg ved ikke, hvor mange der kommer og er med. Nej. Jeg holder en åben workshop. Og så skal jeg lave kasteprojektet med børn fra, der kommer børn fra 50 forskellige lande i hvert fald. Okay. Og de indgår i et fredsprojekt, hvor du kommer blandt andet. Kommer der andre kunstnere eller andre? Ja, de har valgt 5 amerikanske kunstnere, ja. Og så har de taget 5 internationale, og så har de inviteret ud. Jeg ved ikke, hvem de andre er, eller noget, det har jeg ikke spurgt om. Nej. Jeg har bare koncentreret mig om mit eget projekt. Hvordan har de fået, han har sagt, øjnene op for dig? Hvordan har de fundet ud af, at du eksisterer? Det er jo faktisk det afpaf, der de har virkelig gjort sådan, at der er sket nogle ting for mig. Og det var jo også sjovt, fordi jeg hørte jo forkert dernede, fordi ham fra CQ, jeg snakkede med, da jeg lavede det Cairo-projekt, han sagde faktisk, at jeg skulle finde en, men jeg hørte det, som om jeg skulle lave en. Altså en organisation? Ja. Ja. Og så kiggede jeg i gang med at lave en, og så var det, jeg tænkte, at jeg bliver nødt til at lave noget, jeg kender til. Ja. Og det er derfor, det militære er med indover. Ja. Og egentlig har det været lidt mit held, for alle dem, jeg har fået med i bestyrelsen, dem har jeg egentlig løjet over for jeg sagde jo ham fra CQ, har sagt, at jeg skulle gøre det. Så der har jeg fået en ret stærk bestyrelse med. Jeg har Gorm Harst med, som er professor på Aarhus Universitet, som også forsker i krig og krigens sociologi osv. Ja. Ja. Så det er jo gode, stærke kræfter, der er bag det. Det er det. Og en organisation, som tjener et godt formål. Altså som... Som er med til at bygge bro på en eller anden måde. Samle folk, og bruge kunsten, hvor den ikke er for snobbet og elitær, men hvor man favner og er rummelig, og der er plads til mennesker og vores forskelligheder. Ja. Så det kan jo gå hen og blive, han har sagt, endnu større og endnu mere internationalt, end måske først tiltænkt. Ja, først tiltænkt var det jo bare... Ja, det var bare en hørefejl. Ja, en hørefejl. Og det var faktisk ret sjovt derfor, da jeg så havde lavet festivalerne og det arabiske initiativ. Da jeg sagde til ham, hvad så nu har jeg lavet de 2 festivaler og den performance derovre og organisationen. Hvad så nu? Så kiggede han på mig. Jeg sagde ikke, du skulle lave en. Jeg sagde, du skulle finde en. Altså, omvendt, det var nok nemmere, kan man sige, i gås øjne, at lave en, end at finde en. Altså. Ja, og så fandt jeg også ud af, da jeg gjorde det, det er sgu egentlig meget rart, at jeg kan sidde sådan og bestemme om mig selv. Ja. At der er ingen, der skal bestemme nu. Nej, det er sådan, og nu det er ligesom dig, der er togtrækker og togholder i det. Ja, jeg er motoren, men jeg har også sådan de ting, jeg er ret dårlig til selv. Der har jeg så fundet de bedste. Smidt ud til folk, ja. Gorm, han skriver bøger og sådan noget. Jeg er ret dårlig til at skrive. Ja. Og da jeg mødte ham, der sagde han, jamen vi passer jo perfekt sammen, for jeg er super praktisk. Ja. Og han er super teoretisk, så han vi er jo godt match sammen. Supplerer hinanden godt, ja. Så det er jo klart, at du har allieret dig med folk, som har altså de styrker, du ikke har, dem har de så omvendt. Ja, og så er Line Rosenvinger, som også er skribent på kunsten nu, og skriver på blogger på Børsen. Ja. Men tak fordi du kom. Jo, tak. Det var spændende og indsigtsfuldt, også lidt skræmmende. Men det er godt, at det har en... Det er på den gode vej. Brug det drablet positivt i stedet for. Lige præcis. Ja. Tak for nu, Martin. Jo, tak lige meget.